Fantastisk, at vi nu holder åbningskonference for vores nationale center for udvikling af matematikundervisningen, ENSUM. Det har vi glædet os rigtig meget til. Det er skønt at vide, at I er med os derude, at selvom vi selvfølgelig havde foretrukket, at vi kunne have haft en rigtig konference. Og det vi dækker nu her i vores oplæg, det er de her punkter, der står her. Og som jeg allerede har sagt, så er det sådan, at vi ønsker os, at vores akronym udtales ENSUM. Og det har vi så valgt at understrege i vores logo ved at dreje M'et 90 grader, så det danner et sumtegn. Det er selvfølgelig fordi sumtegnet er et stærkt matematisk symbol, der dækker over et centralt matematisk begreb, men det er også fordi, at effekten af ENSUM skal tænkes som den langsigtede sum, eller summen af langsigtede indsatser i matematikundervisningen i hele systemet, fra dagtilbud til og med ungdomsuddannelser. ENSUM er resultatet af et græsrodsinitiativ, en lang og stedig indsats i de matematikdidaktiske miljøer, i forhold til at få skaffet grundlag for etablering af et nationalt center for matematikdidaktik. Faktisk efter forbillede fra vores nordiske lande, vi har haft et stærkt samarbejde med. I Sverige og Norge har de haft centre i lang tid. Her er der en tidslinje, som repræsenterer lidt af historikken. Vi starter med et nedslag i 2006, hvor en kommission nedsat af Undervisningsministeriet fremlagde en rapport. Den hed Fremtidens Matematik i Folkeskolen. Og i den rapport er der en række spændende anbefalinger. Herunder en anbefaling om at etablere et nationalt ressourcecenter i matematikdidaktik og at styrke formidlingen og indsatsen i den matematikdidaktiske forskning. Her er der et billede fra, hvor udvalget afleverer rapporten til daværende undervisningsminister Bertel Haarder og Mogens Nis, der er formand for udvalget, som sidder der ved siden af Bertel. Jeg skal sige, at det er Bertels kok jo. Mogens drikker ikke kakaomælk. Men som vi kan se, så har Mogens et lidt sådan distanceret blik, eller et drømmende blik måske. Vi ved ikke helt, hvad han tænker. Måske tænker han, at det kan have lange udsigter, inden at de her mange anbefalinger bliver realiseret. Men nu viser det sig altså faktisk, at det er noget af det er realiseret. Der var andre gode anbefalinger, som også er kommet i vej. For eksempel at basere beskrivelsen af indholdsbeskrivelserne for matematikundervisningen på kompetencesystemet, som blev udviklet af et tidligere udvalg, hvor Mogens også var formand, og de udkom med rapporten i 2002. Og undervejs så fik vi så sat lidt mere skub i processen og etableret en initiativgruppe, der kunne arbejde for at fremme etablering af et nationalt videnscenter. Det skete ved et møde på DPU, faktisk meget præcist for 4 år siden, den 16. september 2016, og der blev nedsat en initiativgruppe, den består af dem her. Ved mødet var der faktisk 50 deltagere. Det var et møde, der var indkaldt som et græsrodsinitiativ, hvor alle med interesse for matematikdidaktik, matematikdidaktisk udvikling og forskning, fik mulighed for at komme og deltage, og det gjorde folk i meget vid omfang, eller i meget vid udstrækning. Sådan er faktisk alle relevante miljøer og foreninger var repræsenteret ved møde. Vi fik nedsat den her initiativgruppe, og jeg vil gerne sige mange tak for indsatsen igennem årene i den her gruppe, og også specielt fremhæve, at det samarbejde, Bent og Gert og jeg har haft i forhold til at besøge fonde og firmaer og organisationer i forhold til at skaffe opbakning til ideen. Undervejs i processen har vi fået opbakning til ideen fra 2 undervisningsministre, nemlig både den foregående, Merete Riisager, og den nuværende, Pernille Rosenkrantz-Theil.
Det tænker vi jo er udtryk for, at centret har en bred politisk opbakning, og det lover godt for mulighederne for at forlænge og gøre centret permanent. Centret blev så endeligt oprettet på baggrund af en ansøgning fra et konsortium, som står her, og etableret ved DPU med start januar i år. Og her vil jeg gerne for egen regning indskyde en tak til den interimledelsen, som har bestået af Uffe Jankvist som leder og Charlotte Kroos Godt som viceleder, for det store arbejde, som er foretaget i forhold til at konstruere centret, lave en organisation af eksperter, ekspertgrupper og få ansat fantastisk dygtige medarbejdere. Så det har været et privilegium at kunne starte her per 1. august som leder af Ensum, baseret på det store arbejde, der var foregået, der er foregået her i foråret. Det skal understreges, som det også allerede er kommet frem, at det er helt afgørende, at Ensum er et nationalt initiativ, der sigter på at skabe samarbejde mellem alle relevante institutioner og faglige miljøer og netværk. Vores vision, den er jo simpelthen at etablere eller understøtte udviklingen af en engagerende, ambitiøs, tidssvarende matematikundervisning i en kultur, der samarbejder om udvikling af praksis fra dagtilbud til ungdomsuddannelse. Der har vi nogle kernebegreber, som vi kan sige lidt uddybende om. Vi skriver uddybende om det i vores strategipapir, og vi har også konkretiseret, eller vi er i proces med at konkretisere visionen for hver af de fire søjler og for den tværgående indsats. Søjlerne er, ja, det kommer vi tilbage til. Men engagerende i vores sammenhæng her understreger, at det handler om at skabe og bevare lyst til matematiklæring helt fra starten af uddannelsessystemet. Og det er både på det korte sigt, hvor det handler om at skabe motiver, motivation, at blive optaget af noget, at ville finde ud af noget ved, eller ved hjælp af eller i matematik, og opleve, at det kan give en glæde og en fornøjelse og en indsigt i aspekter af ens af børnenes liv. Motiverne for som er styrende for elevernes engagement, er også er betydende og afgørende for, hvilket udbytte der er af læring. Så derfor er det vigtigt at arbejde målrettet med, hvordan man kan engagere eleverne på en faglig relevant måde. Ambitiøs er det både, ambitiøs betyder i vores vision, både at vi skal være fagligt ambitiøse i forhold til at udvikle børn og unges matematiske forståelse i videst mulig omfang, også i forhold til at gøre det i læringsmiljøer, der også understøtter, at børn, at netop at alle børn, børn med forskellige vilkår og udgangspunkt, har mulighed for at udvikle matematisk viden, færdigheder og kompetencer, som er relevant i forhold til forskellige aspekter af deres liv. Og så er det selvfølgelig matematikdidaktisk ambitiøst, at vi skal skabe samspil mellem matematikdidaktisk forskning og udvikling af matematikundervisningspraksis. Tidssvarende handler om, at vi tager udgangspunkt i at forholde os reflekterende til, hvad er det for en sammenhæng, samfundsmæssig sammenhæng, som matematik indgår i vores moderne samfund netop og vores kultur, men også at vi er opmærksom på behov for at integrere relevante teknologier og udvikle matematikundervisning, sådan at det kan være understøttende for den ambitiøse matematikundervisning, og også sigte på at bidrage til at være en forbindelse til nye idéer til, hvordan man kan arbejde med forskellige emner inden for matematikundervisning på de forskellige niveauer. Samarbejde er helt afgørende, så vi skal have etableret et samarbejde. Vi kan jo godt samarbejde mellem forskning og praksis i det små. Det har vi gode erfaringer med fra mange udviklingsprojekter, hvor der er tæt samarbejde mellem lærere og forskere. Nu skal vi også gøre det i det store, og det betyder, at vi skal have et fokus på, hvordan vi systemisk kan understøtte samarbejdet. Og det kræver indsatser af forskellige slags. Til sidst, inden Charlotte tager over, lidt om vores mission. Det er så det, vi skal gøre
Det er blandt andet de hovedopgaver, vi har. Det kommer Charlotte ind på. Jeg fremhæver bare her, at det vi sådan helt ordnet set har som sigte, det er, at vi skaber samspil og bringer mennesker og praksis og forskning sammen i forskellige sammenhænge, der handler om at udvikle praksis. Og at vi gør det baseret på et kritisk, analytisk blik på, hvad matematikdidaktisk forskning har at tilbyde til udvikling af praksis. Selvfølgelig også til, med henblik på at forstå, hvad det er for udfordringer, der viser sig i praksis. Ja. Værsgo, Charlotte. Tak. Ja, tak. Jeg vil starte med at give et kort overblik over Ensum og hvem vi er. Vi er 4 fastansatte i Ensums ledelse og sekretariat. Det er den gule boks deroppe. Og for at støtte opbygningen af Ensum, så har vi etableret 3 grupper med hver deres ansvarsområde. Og det er de grå bokse, som I kan se heroppe. I det nederste grønne, der har vi skitseret Ensums arbejdsopgaver. Og en af vores arbejdsopgaver er for eksempel at udvikle en digital platform, der kan formidle forskningsbaseret viden om undervisning og læring i matematik til de 4 uddannelsessøjler, som er Ensums fokus. Og de 4 uddannelsessøjler, det er dag- og fritidstilbud, det er grundskole, det er gymnasieskole og det er erhvervsskolerne. Ensum frikøber medarbejdere til at håndtere de her arbejdsopgaver, og det er dem, I kan se i de mørkegrå bokser deroppe. Og hidtil har vi frikøbt medarbejdere til ekspertgrupper og som netværkskoordinatorer. Vi har etableret 5 ekspertgrupper, en for hver af de 4 uddannelsessøjler, og så har vi etableret en gruppe, der arbejder med problemstillinger, der går på tværs af søjlerne. Der er en faglig leder i hver gruppe, det er de grønne deroppe, og til 2 af grupperne, det er dagtilbud og fritidstilbudsgruppen og erhvervsskolegruppen, har vi tilkøbt udenlandske eller internationale rådgiver, fordi vi i Danmark endnu ikke har så meget viden om undervisning og læring af matematik i forhold til de uddannelsesområder. Efter frokost vil de faglige ledere fortælle om nogle af de problemstillinger, som de har identificeret inden for deres område. Udover ekspertgrupperne frikøber vi også netværkskoordinatorer. Vi har frikøbt netværkskoordinatorer til grundskolen og til gymnasieskolen, og vi er i proces i forhold til de 2 andre søjler. Jeg vender tilbage til netværksdannelsen senere. Udover Morten og jeg, der begge 2 er ansat på halvtid i centret, der er der 2 andre faste medarbejdere i centret. Den ene er Ditte, som er centrets kommunikationsansvarlig og blandt andet har til opgave at stå for udviklingen af den digitale platform. Og den anden er Tina, som er centrets aktivitetsansvarlig og som I alle sammen har været i kontakt med, fordi I deltager i konferencen her. Og de 2 udgør centrets helt uundværlige sekretariat. Ensum har 3 hovedopgaver, som er beskrevet i vores resultataftale. Den første er at udvikle og opbygge en digital platform. Den anden er at danne netværk og organisere netværksaktiviteter. Og den tredje er at søge midler til udviklings- og forskningsprojekter og gennemføre disse. Jeg vil nu ganske kort skitsere, hvordan vi får det vil altså sige den vision, Morten lige har snakket om, til at lykkes i praksis i forhold til de her 3 hovedopgaver. Hensigten med den digitale platform, det er at formidle forskningsbaseret matematikdidaktisk indhold som grundlag for udvikling og refleksion over praksis i de 4 uddannelsessøjler. Især den her opgave har givet os en del hovedbrud, og ikke mindst i forhold til at skulle opfinde et digitalt format, der kunne klare den her type formidling, men på en måde, som vil gøre indholdet let tilgængeligt, sammenhængende og meningsfuldt for brugerne af portalen. Det er det, vi arbejder med lige nu, at udvikle det her format, samtidig med, at vi også producerer indhold til det. Vi har valgt at kalde formatet for digitale videnspakker, eller bare videnspakker. Den grundlæggende idé i en videnspakke er, at brugere, det vil altså sige primært pædagoger og lærere i de 4 uddannelsessøjler,
De kan søge inspiration og viden, når spørgsmål trænger sig på, når de for eksempel skal sidde og planlægge en aktivitet, eller skal evaluere et forløb, eller andre spørgsmål, der må opstå, når man arbejder med undervisning og læring af matematik. Det kan være generelle spørgsmål som, hvad er talblindhed? Hvordan tester jeg for det? Det kan også være spørgsmål, som angår mere konkrete faglige indholdsområder på bestemte klassetrin, som for eksempel, hvorfor oplever 1.G elever funktioner som vanskeligt, eller hvilke lege kan især fremme børns nysgerrighed og forståelse af geometriske former. Videnspakkerne skal give svar på de her spørgsmål, og svarene skal være begrundet i matematikdidaktisk forskning. Svarene kan også inddrage ny matematik, som formidles på en måde, som er at tilpasse elevers alder og livsverden. Videnspakkerne giver ikke opskrifter på, hvordan man skal gøre i praksis, men de formidler viden om området, og de stiller spørgsmål, som kan få brugere af platformen til at reflektere over sin praksis. Videnspakkerne indeholder eksempler på aktiviteter og forløb. Det er eksempler, som er afprøvet i praksis, og som er eksemplariske i den forstand, at de kan udsige noget mere generelt end i den situation eller den konkrete situation, hvor de er afprøvet i. Videnspakker skal også inspirere til alle os, der er interesseret i undervisning og læring af matematik, at vi samarbejder om at udvikle praksis i de fire søjler, i og på tværs af uddannelsestrin og institutioner. At producere indhold til de her videnspakker, det er den primære opgave for ekspertgrupperne. Den anden, ENSUM's anden hovedopgave er netværksdannelse og aktiviteter. Vores strategi her er at afdække de eksisterende netværk og drøfte med dem, dels om der er, hvilke netværk der eventuelt kunne være nye netværk, der kunne være brug for, men også hvilke aktiviteter, der kunne være nye aktiviteter, der kunne være brug for i forhold til de netværk, der allerede er. Vi har ansat Bent, eller frikøbt Bent, som netværkskoordinator for grundskoleområdet, og vi har også lige indgået en aftale med Professionshøjskolen Absalon om at overtage driften af Danmarks matematikvejledernetværk på grundskolen. Det vil inkludere et samarbejde med Danmarks Matematiklærerforening, et samarbejde med professionshøjskolerne og med CFU'erne. Så det betyder selvfølgelig ikke, som Morten også sagde, at det er de eneste netværk, vi vil samarbejde med på grundskoleområdet. Det er bare dem, vi har kontakt med nu, og vi tænker, det er en rigtig god start på netværksdannelsen på grundskoleområdet. I forhold til gymnasieskolen, der har vi frikøbt en koordinator fra LMFK, som er sammenslutning af matematik, fysik og kemilærer i gymnasiet, og vi har en kontakt ind i et tilsvarende netværk for matematikvejledere på gymnasieområdet. Så også her har vi taget de første skridt, og det vil Bent sige meget mere om lige om lidt. ENSUM's tredje hovedopgave, det er at søge midler til udviklings- og forskningsprojekter og at drifte disse. Her er det meget vigtigt at få sagt, at vi er ikke interesseret i at komme i konkurrence med professionshøjskoler, universiteter og faglige foreninger om disse midler. Så vi forestiller os, at det vi skal søge midler til, det er det, der er i overensstemmelse med det, som vi tænker er en som særlige styrker. Dem kan I læse herop. Vi har tre strategier, som vi tænker kunne være væsentlige at I høre. Det er, at i forhold til søgning af midler, der vil vi tilstræbe en lokal forankring og en bred geografisk dækning af de projekter, vi søger. Vi vil også uddele seed money til udformning eller kvalificering af projektansøgninger. Og endelig forestiller vi os at afsætte nogle af vores egne midler til, at man kan gennemføre mindre pilotprojekter, men selvfølgelig pilotprojekter, der har et potentiale til at kunne blive til egentlige projektansøgninger. Så alt i alt er det vores overordnede ambition, at vi kan få de her tre hovedopgaver til at spille sammen på måder, så vi kan bidrage til alle niveauer i uddannelsessystemet, altså lige fra at kunne bidrage til at udvikle materialer til undervisning eller læring i matematik, til det kommunale forvaltningsniveau.
Fordi der er mange forskningsstudier, der viser, at et samspil mellem de her niveauer er vigtigt, hvis ændringer på et niveau skal kunne lykkes og fastholdes. Og så vil jeg også sige tak for opbakningen til centret via jeres deltagelse i dag, og vi glæder os rigtig meget til at samarbejde med jer alle om at få det til at lykkes. Så tak.